Du bruger internettet, kan jeg forstå. Ja, det er jeg. Jeg elsker internettet. Nej, det er noget røv. Det virker ikke. Og hacking. Det er pis. Undskyld. Nej. Ikke jeg. Hvad synes du så om, at så meget bliver digitaliseret nu til dags? Det duer ikke. Det går alt for stærkt. Alt for hurtigt. Det er en bølge, man må følge. Prøver du også at få dine venner med på internettet? Ja, Gitte og Hanne og Vibeke. Hvad kunne du så tænke dig at bruge internettet til? Jeg kunne godt tænke mig at se billeder af børnebørnene. Og Sally. Godt leve. Hvad bruger du så internettet til? Jeg bruger det til alt. Kageopskrifter. Hugo. Især papir og netbanker. Hvorfor tror du ikke, du er på internettet endnu? Jeg tror bare, jeg skal give det en chance. Mig får de fandme ikke. Føler du dig nødsaget til at komme på internettet? Nej, gud ej. Ikke nødt til noget som helst. Men føler du dig tvunget? Ja, lidt. What?